Spiller eller jeg kan også bare få en trap med en knifing, hopping, spring, ja. I crossfit for en trappen, Silex, crossfit for en trappen. Oh god damn. Høn, kan du ikke lige fikse din mic? Hende, hvor er der henne? Det kan jeg ikke, det kan jeg stoppe med. Åh nej, nu er det kun mig igen. Du er nogen med i seng. Vil du gerne have nogen med i seng? Vil du gerne have nogen med i seng? Hende, hvor var du henne der til at gå til at bare hæve? Ikke pis på mor her. Nej, han er til mig, ikke det der! Nu har jeg lige skræmt.